Jacobsen, jeg hører alle de her rygter. Folk, de taler. Er det ikke noget, du har lyst til at dele med mig? Muligvis. Mr. Jacobsen. Men du vil nok alligevel ikke tro på mig. Jeg tror faktisk på, at der godt kan ske noget uforklarligt indimellem, Jacobsen. Skål på det. Så det handler om øl? Handler det ikke altid om øl på den ene eller den anden måde? Det er jo det, der gør forskellen på mig og alle andre her i lokalet. Ikke? Hvad med din søn? Han lader dig til at være fremtidens mand inden for øl. Gør han ikke det? Formentlig. Ja. For at være helt ærlig, så tror jeg også, jeg er ved at være færdig med øl. Hvis det ikke handler om øl, hvad handler det så om? Man tænder jo ikke et lys for at stille det under en skæbe. Hvad? Nej. Du skal stå højt og frit, så det kan lyse på alle i stuen. Du taler om dit eftermæle. Alt det, du har opbygget. Jacobsen. Du risikerer at blive glemt. Er du ikke bange for det? Vil du være, Henrik? Nej. Det vil jeg lade fremtiden afgøre.